Smiler altså. Måske ikke så lige, at man sidder og lærer et program, mens man laver. Nej, vi køber bare et nyt ting. Køber et nyt program. Ja, lige meget. Ja, jeg kan godt høre den. Hvad sagde hun i går? Og vi er i fuld gang med at filme scenen, hvor Morten han græder. Og vi siger, at han nailer det bare fuldstændig, fordi at han er sådan en tudefrans. Nej. Koldt. Jamen, så varm det lidt op. Mit navn er Simon Pedersen. Jeg er i Vildmark. HTX. Jeg har fundet et forrygende eksemplar af Computimus Maximus Spellimus. Fascinerende dyr. De kan godt lide at tilbringe tiden selv og bruge deres hænder til mange forskellige ting. Nu, som man kan se, er Computimus Spellimus Maximus, altså sådan noget, i gang med sit paringskald. Han kalder efter dyr, han kan parre sig med. Det vil sige sine hænder. Du skal lave sådan en lyd. Det er en ultrasonisk lyd, så den lyder sådan noget her. Og nu går han i gang med at parre sig med sin hånd. Kom så. Parre dig med din hånd. Nej, med din hånd.